Det blev 15-4, selvom jeg skulle overhale dig. Hvad nu? Det blev 15-4, selvom jeg skulle overhale dig. Det kunne lige gå over for. Den er god, den der kart. Tak for noget, mand. Virkelig god. Jo, det havde jeg gjort nu, hvis ikke jeg skulle overhalet Gustav. Nej, du har sat 2 timer lidt hurtigere nu her. Og jeg ville også... Nej, du har nået 0,6 for din bedre bedste tid. Ja, ja. Jo, men så har du lavet 0,4.